Madsen, tilbage efter en tur med landsholdet. Hvordan var det at være afsted med U19? Jo, det var rigtig sjovt og rigtig lærerigt. Det var nogle gode kampe, vi fik spillet op. Noget godt træning. Så det var alligevel en rigtig god tur. Og U19, hvad er det for et step op lige pludselig at komme med? Jamen, det er selvfølgelig det bedste i landet. Så det er selvfølgelig noget, som man udvikler sig på. Så det var jeg rigtig glad for at kunne komme med. Og kunne læse mig til i hvert fald, at du fik en assist i den første kamp. Hvordan gik det? Jo, den første kamp gik godt. Jeg fik 60 minutter, tror jeg. Jeg fik lavet en assist til det første mål, så gik egentlig okay, synes jeg. Fik spillet nogle gode bolde osv., så vandt vi også. Det var vigtigt. Og så var det sådan det sidste i rækken af nogle store ting, der lige pludselig skete med noget Superliga-debut og udtagelse osv. Hvordan har det egentlig været her det sidste stykke tid? Lidt turbulent, synes jeg. Der skete mange ting, men... Men jeg vil sige, jeg kan godt klare det. Det er jo bare gode ting, der sker, så jeg ved, man skal ikke se så negativt på det. Jeg er rent positiv omkring det. Og nu træner du så også i stedet for at være i skole og så videre. Altså, kan du også holde benene nede på jorden, eller er det svært lige nu? Nej, jeg kan altid holde benene nede på jorden, selv med mor. Jeg bliver lidt sur over, at jeg ikke går så meget i skole. Men ja, det er sgu okay at træne med her. Det er jeg glad for. Og kan du mærke, det giver noget, eller hvordan? Ja, sagtens. Det er meget højere niveau. Fysiske spillere i forhold til U19, de er meget stærkere her, og spillet går hurtigere, så det lærer jeg i hvert fald rigtig meget.